Hallo, I her Jesse Brown, og velkommen tilbage til Bloxburg. I sidste episode, der var vi altså i gang med at bygge base. Nå, han ser træt ud, ham der bagved. Jeg ved, hvorfor han er så træt. Der var vi altså i gang med at bygge vores base, skulle jeg til at sige. Vi var i gang med at bygge vores hus. Og ved I hvad? Det er faktisk næsten færdigt. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan det ser ud nu. Jeg bad jer om at finde nogle farver til nogle af rummene. Det var der ikke nogen, der gad. Så ved I hvad? Det må I selv om. Jeg laver det selv på et eller andet tidspunkt. Det bliver ikke lige i dag. Jeg gider ikke farvelægge de her væk i dag. Så jeg har altså stadigvæk en chance for at komme med nogle forslag til, hvordan farverne skal være. Men prøv at se herinde. Det er vores dagligstue. Der har jeg fået en bogreol ind. Jeg har lavet det en lille smule større her. Det ved jeg ikke, om I kan se siden sidst. Fordi jeg havde et lille problem. Jeg ville gerne have en dør ud til vores have. Men det kunne jeg ikke få, fordi jeg så kunne stå lige op og ned af de her møbler her. Og det gav altså ikke rigtig nogen mening. Jeg har vores fireplace her. Jeg har nogle ninjasværd hængende på væggen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det var fedt. Men det synes jeg bare, det var. Og så er der selvfølgelig vores soveværelse. Der er ikke sket særlig meget. Andet end jeg har fået et vækkeur. Ups, hvordan det så indvirker, det ved jeg ikke. Herude på badeværelset, der er sket det, at jeg har fået nogle håndklæder, jeg har fået noget toiletpapir, og jeg har fået et håndklæde på væggen. Det jeg kan ikke huske om håndklædet på væggen, det var der sidst, men i hvert fald så fungerer det her altså også super fint. I køkkenet, der har jeg fået lavet lidt mad, som I kan se. Jeg har fået lavet sådan et hjørne på. Det fungerer super, super godt, fordi ellers havde jeg ikke plads til de her ting her. Jeg har en kaffemaskine, en toaster og en blender. Jeg ved ikke, om toasteren og blenderen det bare er til pynt eller hvad det er, men nu er det her i hvert fald. Jeg har fået nogle knive og nogle ting og sager på væggen her. Og det er super cool, for det er sådan set også det, der er sket. Ja, så har jeg fået en plante. That's it. Så vi skal sådan set have haft... Vi skal sådan set farvelægge noget i dag. Men jeg tænker også, at vi skal ind til byen. Men nu skal jeg lige sove, kan jeg se, fordi min mand han er ret træt. I kan se det på her. Vi skal lige have styr på alle de her ting her, tror jeg. Fordi ellers så bliver det altså ikke særlig godt. Så når vi lige får styr på det her, vi skal have styr på vores energy, vi skal have styr på vores sult og på vores fun og hygiene. Så gør det. Så tager vi en tur ind til byen og ser, hvad der er derinde, fordi jeg har aldrig rigtig gået rundt inde i byen. Det er vist kun ungen, der har fået lov til det. Så lad os komme ud og få fat i noget... Mam, jeg tror, vi spiser tacos her om morgenen. Det kan vi godt lide. Place this on the table. Continue. Hvad? Nå, no, place. Okay, det var fordi, jeg kom til at trykke... Og take potion. Eat. Sådan her. Så er der masser af mad. Ved I hvad, vi skal også lige ind og have noget fun. Og det kan vi få her. Turn on. Interact. Change channel. Jeg har fundet ud af, at det går rigtig hurtigt, når han er i gang med at se de her enhjørninger. Jeg ved ikke, hvorfor enhjørning, det er sjovt, men det er det bare. Det giver rigtig, rigtig godt på den her fun her, åbenbart. Og så hjælper det altså også, at det er et af de dyre fjernsyn, sådan som vi får, så jeg kan se her. Jeg får 4 plus i fun. Jeg får en lidt minus i energy og lidt minus i hygiene, men det gør sådan set ingenting. Vi skal bare lige en tur i... Jeg ved ikke, vi skal bare lade det her køre her. Vi skal lige en tur ud i bad her, stille og roligt. Lalala, ude på badeværelset. Og det her, det er et super godt, en super god brugskabine. Fordi, prøv at se, hvor hurtigt det går hernede. Det er rigtig godt. Så vil vi vist også være klar til at tage en tur ind til byen. Ja. Yeah. Er du færdig med at bade, buddy? Er du det? Er du blevet færdig med at bade? Det er du nu. Sådan. Så lad os da komme en tur ind til byen. Jeg ved ikke, hvad vej vi skal løbe. Fordi det er sådan set lidt, det er lidt random, hvor vores hus det er henne. Sådan her. Lad os prøve at se her en gang. Lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvor byen den ligger hen. Hvis nu zoomer lidt ud. Det er jo ikke så langt væk. Fedt. Det er lidt random, hvor ens hus det spawner henne. Hvis det havde været heroppe et eller andet sted, så er det jo været langt væk. Det havde været super langt væk. Men ved I hvad? Lad os da prøve at se, om vi kan komme en tur ind til byen her. Så vender jeg tilbage til jer lige om et øjeblik. Nej, prøv at se her. Der er nogen, der står og skal til at bygge herovre. Lad os se, hvad de laver. Lad os lige se, hvad de laver. Hvad laver I? Skal I til at bygge? Det skal det nok. Okay. Lad os se, om vi kan komme ind til byen. Jeg tror, det er den her vej her. Bloxy Acres. Okay. Er det der, vi bor? Vi kan stadigvæk se vores hus. Men prøv at se her. Byen, den ligger jo lige her. Der er, jeg kan se, det ligner noget parkeringshus herinde til venstre. Der er en, der kører med pizza, eller hvad? Hov. Han tog et flyve op. Nej, der kommer der en bil. Lad os komme ind til siden. Den kan hoppe. En hoppebil. Jeg vil også have en hoppebil. Okay, der er nogen, der har inviteret os til at være gæster i deres hus. Det gider altså ikke lige nu. Jeg vil rigtig gerne se folks hus. Jeg vil også gerne se jeres hus derude. Hvis I spiller Bloxburg, og hvis I er på samtidig som mig, så vil jeg rigtig gerne komme forbi og se jeres hus. Det kræver altså bare, at vi er venner på Bloxburgs. Men jeg accepterer stort set alle, der ansøger. Lad os prøve at se. Der er biler herinde. Vi kan købe biler. Og der er en tankstation. Lad os komme ind og se, hvad koster bilerne. Kan det være, vi skal have en bil, mand?
Hi. Talk. Continue. I'd like to buy a vehicle. What is this place? Let's hear. This is Mike's Motors, the best vehicle dealership in Bloxburg. Okay, Fina, welcome to Mike's Motors. Continue. I'd like to buy a vehicle. Sure, just walk to one of the display stands. Okay, vi skal bare... Goodbye. Vi skal bare gå hen til dem, så kan vi se, hvad det koster. Men prøv at se her. Vi kan sgu da få sådan en lille scooter. Det koster 12.500. Det skal vi godt nok ikke. Motorcykel koster den kun 800. Hvorfor koster den her 12.500, når den her den koster 800? Det giver ingen mening. Den her koster 1.600. En ATV. Den koster 1.000. Vi kan godt købe en ATV. Men det skal vi ikke. Vi har ikke nogen garage. Hvad koster den her? 18.000. Dammit. Og den her koster 2.500. Sådan en her, en Ford Bullet. Den kan vi da godt købe. Men vi skal have en garage. Det vil altså sige, at vi skal hjem og bygge garage. Det bliver det næste projekt hjemme på huset, tror jeg. Så skal vi bygge en garage. Så skal vi helt klart hen og have en bil. Selvfølgelig skal vi have en bil, så vi kommer rundt. Så slipper vi for at løbe ind til byen. Nej, prøv at se her. Pizza. Hvad står der? Pizza Planet. Skal vi have pizza? Lad os lige prøve at se her. Er vi sultne? Vi er ikke særlig sultne. Men vi kan købe pizza. Kan man rent faktisk købe pizza herhenne? Så lige prøve at se, om vi kan købe pizza. Order food. Det kan vi godt. Pizza slice. Vi tager sgu en pizza slice. Sådan der, mand. Tak for pizza. Nice. Og alle folk, de køber bare pizza herinde, fordi jeg tror nemlig, at Pizza Planet, det er den vildeste pizza-restaurant i Roblox. Lad os prøve at komme herover. Hvad er det herovre? Jeg skal se, hvad det herovre det er. Det ligner også en burgerbar eller sådan noget. Nu er det nat. Vi render bare rundt i byen, selvom det er nat. Lad os komme herover og kigge en gang. Hvad det her, det er? Bloxy Burgers. Nice, mand. Kan vi også købe mad her, eller hvad? Bloxy Cola og hamburger. Cool, mand. Jeg tror ikke, vi skal have noget at spise lige nu. Hvad er der mere? Hvad er det herovre? Hvad er det her? Green Clean. Hvad? Janitorial Service. Hvad kan du? Talk. Continue. I want to become a janitor. Nå, okay. Fedt. Nå, det her, vi kan få arbejde her, måske. Nej. Hvad gjorde jeg? Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det var, jeg gjorde. Jeg kom til at gå derind, og så fik jeg et eller andet tøj på. Han ser godt nok glad ud, ham der. Hvorfor er du så glad? Hvad? Hvorfor smiler du sådan? Og det gjorde du heller ikke. Okay. Hvad kan vi her? Skal vi fjerne graffiti her, eller hvad? Hello, står der. Okay. Fedt. Lad os se, hvad er det her for en bygning? Jeg tror, hvis jeg skal gætte på, hvad det her der er, så er det supermarked. Der arbejder nemlig selv. Så vi skal over. Åh, der ligger et. Åh, der ligger et fitnesscenter. Vi skal derover. Ja. BFF supermarked. Sådan her. Kan vi købe ting her også? Lad os se, hvad det her er. Kan vi købe. Vi kan købe bananer. Vi kan købe. Vi kan sidde oppe i disken og købe vindruer. Og vi kan købe æbler. Jeg ved, jeg gætter på tomater, men det er æbler selvfølgelig. Vi kan købe chips. Vi kan købe flere bananer. Flere vindruer. Vi kan købe Bloxyate. Åh, det er godt. Vi kan ikke købe ost. Bloxy Cola. Er der mere, vi kan købe her? Hvad er det herovre? Lad os se, hvad det herovre. Hvad er det her? Canned beans. Okay. Vi kan ikke købe vandmeloner. Jeg vil have købt vandmeloner, men det kan vi ikke købe. Okay. Nej. Lad nu. Hvorfor får jeg... Okay. Fint nok. Det er fordi, jeg arbejder her. Hvis jeg hopper ind i kassen, så er jeg på arbejde. Det skal vi ikke. Vi er på udflugt. Jeg skal derover se, hvad det derover er også. Men lad os lige komme ind i det her Bloxburg Gym. Det skal vi da. Fitnesscenter. Hvad kan vi herover? Hvad kan man her? Hvad er det her? Interact. Walk. Run. Walk. Sådan. Fitness. Fitness Serrano. Får vi rent faktisk nogle stats ud af det her? Lad os lige prøve at se her. Skills. Athletic. Og den går der opad. Vi får stats ud af det her. Det er sgu da fint. Lad os prøve at se, om vi kan hoppe af her. Hvad kan vi ellers? Kan vi løfte håndvægte? Lift weights. Det kan vi, mand. Prøv at se her. Jeg bliver super buff af det her. Sådan. Giver det noget overhovedet? Lad os prøve at se. Skills. Ja, den går da stille og roligt opad, mand. Vi starter på 3 i athletic. Det er sgu da fint. Kan vide, riding og intelligence, det får vi nok af
Jeg tror, det er noget med, at hvis vi har en computer, er det ikke sådan noget med, at vi kan skrive en bog? Det tror jeg faktisk, det er. Og intelligence, det er vist også, hvis vi læser bøger og sådan noget, tror jeg. Fedt nok. Hvad kan vi ellers? Kan vi... vi kan bokse. Jo, så render han skal bokse. Sådan her. Det er sgu da cool. Jeg synes, det er fedt, det her. Vi kan simpelthen... Åh, hvor er det nice. Vi kan løbe, og vi kan løfte vægte, og vi kan bokse og alt muligt. Fedt. Så fik vi styr på det. Jeg tror bare, at det... Ja, det gik hårdt ud af vores energy i hvert fald. Lad os prøve at se, om vi ikke kan finde ud af, hvad det her... Hvad det her... Bloxburg City Hall. Fedt, det er rådhuset. Det er jo kæmpe, mand. Kæmpe rådhus i Bloxburg. Cool, lad os løbe igennem parken her. Hvad er det her? Oh, Beat Nightclub. Vi skal da så meget på diskotek. Hvis man kan komme derind, så skal vi det. Vi skal derind, mand. Kan vi det? Står vi på gæstelisten overhovedet? Der er godt nok mørkt. Nej, prøv at se her. Hej. Order food. Hvad kan vi få? Bloxikoner, grape juice, orange juice. Det skal vi ikke. Kan vi danse? Wow. Nice, man. Use. You must own the unlocked stereo game pass to do that. Ah, no tak. Øv, kan vi danse egentlig? Eller har vi nogen her dance moves? Lad os se her. Becky dance. Yeah. Så er vi på diskotek, mand. Serrano er på diskotek. Cool. Hvor er det fedt. Det er sgu da mega cool her. Jeg er kæmpe fan af den her natklub. Lad os prøve at se her engang. Havde vi flere emotes? Lad os prøve. Hvorfor skal vi klikke på ryggen for at få emotes? Kan vi andre? Hold da op, hvor det blinker det her. Det er jeg ked af. Lad os danse her. Sådan her. Serrano på natklub. Det er sgu da cool det her, mand. Jeg synes, det er mega bladet her. Jeg synes, det er super fedt det her. Jeg er faktisk ret vild med Bloxburg. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle være vild med Bloxburg. Men det er altså. Jeg synes faktisk, det er mega fedt. Lad os komme udenfor en gang, fordi det her blinkeri bliver mig da fuldstændig sindssygt af. Lad os komme ud og se, hvad der ellers er herude, fordi jeg ved, der er der ikke flere ting. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad står der? Fancy furniture. Kan vi købe ting? Vi kan garanteret købe ting til vores hus. Nice. Hvad er det her? Sådan en seng vil jeg have. Hvad er det? Den koster 600. Buy curved single bed. Den er flot. Lad os gøre det. Hov, nu købte jeg den. You just bought a new item. We just been placed on your inventory. Do you want to use it now? No. No tak. Åh, hvad har vi mere, mand? Der er mange fede ting. Hvad er det her? Country rocking chair. Hvad med nye sofaer? Prøv at se, vi har jo dem her. Simple sofa. Dem skal vi have skiftet ud på et eller andet tidspunkt. Hvad kan vi mere få? Stylish counters. Hvad er det her? Modern dining table. Åh, det er flot. Skal vi have et modern dining table? Nej, det skal vi ikke. Vi kan få... Hvad er det her? Painting stand. Vi kan få balloner. Vi kan få... hvor er der mange fede ting. Hvad er det her? Fruit bowl. Vi skal have en frugtskål hjem til vores hus. Sådan her. No tak. Og hvad er det her? Small book pile. Kan vi læse de her bøger så, eller hvad? Vi kan sådan set også læse bøger ved den her, men den har jeg. Modern bookcase, dem har jeg. Ved I hvad, vi skal hjem til vores hus nu. Hvor var det her over? Vi har glemt at se, hvad det her over er. Har vi været der? Vi havde været der. Vi har glemt at se, hvad det her over er. Hvorfor missede vi den? Nå, det var fordi, vi løb jo bagom jo. Lad os prøve at se, hvad det her over er. Styles Hair Studio. Der ligger også en ATM. Kan vi noget med den? Use? Det kan vi ikke. Det kan vi sådan set godt. Det var sgu da fedt nok. Hvad kan vi her så? Customize character. Nå, hvor fedt, mand. Nice. Det er det samme, som vi kan med klædeskabene. Det er da rigtig bladet. Åh, nu er jeg træt. No. Kan vi vide, om vi overhovedet kan komme hjem til basen. Igen, skulle jeg sige, hjem til vores hus. Jeg er vant til at kalde det basen. Det er du selvfølgelig ikke. I Bloxburg, der er det et hus. Men prøv at se dernede. Der ligger et pariserhjul. Det skal vi så meget også ned og kigge på et eller andet tidspunkt. Men jeg tænker lidt, at vi skal komme tilbage mod vores hus. Kan vi ikke bare, kan vi teleporte der? My house. Go to house. Sådan her. Det er noget hurtigere, end hvis vi skal løbe hele vejen ned. Fordi så tror jeg rent faktisk, at vores character bliver mere end træt. Sådan her, mand. Serranos hus. Lad os lige trykke på den her. Og så skal vi i... Skal i build mode. Sådan her. Lad os se, om vi kan få... Lidt dag på. Af med taget. Vi skal have fjernet den her seng her. Hvordan er det nu, vi gør det her? Kan vi... Hvordan er det nu? Der var det. Vi skal have...
Hov, nu gik jeg ud af build mode. Flot, Serrano. Jeg er stadigvæk ikke helt inde i det her. Lad os få taget af igen. Jeg tror, det er noget med, at vi skal trykke sådan her, så kan vi sælge den her. Så får vi 210 penge for den her. Bum. Og så skal vi ind under den her og sætte den nye seng her. Den er sgu da cool, mand. Lad os se, var det ikke sådan her? Vi fik den til at passe. Det tror jeg. Det var Alexander, der fortalte mig her sidst faktisk, at op i det her, herude i højre side, med det her grid her, I ved det sikkert godt, men jeg vidste det ikke. Men her, der kan man altså bestemme, hvor tæt på det skal, snap. Så jeg satte den altså helt ind her. Nu skal vi lige prøve at se, om vi ikke kan få sat den her seng sådan nogenlunde lige. Er det der, eller er det der? Jeg tror mere, det er der. Lad os sætte den der i hvert fald. Sådan her, vi har en frugtskål. Skal vi sætte den herinde? Vi kan sådan set vågne op og spise frugt hver morgen sådan her. Lad os sætte den her på. Hvor skal vi sætte den sådan her? Det er sgu da cool. Og hvad er det her? Country Rocking Chair. Hvorfor har jeg sådan en? Hvorfor har jeg ikke den ude? Den kan vi jo måske sætte herover i nærheden af vores fireplace. Lad os sætte den her. Så kan man sidde herover ved vores fireplace. Og bare sidde i den her. Nice. Lad os komme ud af det her build mode. Og så lad os komme ind, fordi jeg tror, vi skal slappe af nu. Så Rano, han er træt, står der. Oh, close the door. Den bevæger sig godt nok hurtigt, den her. Jeg synes, det er lidt random, hvordan den gør. Hvad får vi så ud af det her? Får vi energy ud af det her? Det gør vi. Nej, hvor er det hyggeligt, mand. Rammer vi væggen? Det gør vi ikke. Det er mega hyggeligt, det her. Går det opad? Energy går opad. Sådan. Det er ikke lige så hurtigt som at sove. Og ja, det skal jeg lige prøve. Jeg skal lige prøve at se, om den nye seng her... Lad os lige tage noget lys her. Den nye seng, den er god eller dårlig. Åh, det går stærkt, mand! What? Jeg tror, den her seng her, den er meget bedre end den anden. Det kunne altså være lidt cool, hvis den er det. Så er vi allerede frisk igen. Nice. Kan vi spise det her? Take banana. Eat. Det kan vi godt. Cool, mand. Og vi skal... Kan vi wash hands? Brush teeth. Det går da pænt hurtigt opad alligevel. Gør det ikke det? Går det ikke hurtigt opad, når vi børster tænder? Det synes jeg faktisk, det gør. Jeg synes, det går lige så hurtigt opad, som når vi bad egentlig. Eller er det bare mig? Lad os bare tænde lyset her. Det er jo mega mørkt herude. Vi skal også skifte de lamper ud på et tidspunkt. Det er jo... Det er rigtig skidt, det her. Turn on. Sådan her. Vi skal have en lampe mere herude i. Kan I se det? Kan I se det? Fordi der er faktisk pænt mørkt ude i køkkenet. Eller også skal vi flytte den her lampe her, men det vil jeg egentlig heller ikke. Lad os tænde lyset her også, sådan her. Nu er der i hvert fald lys de steder, hvor der skal være lys. Ja, og i stuen også. Men prøv at se, det jeg havde problemet med, fordi jeg blev nødt til at bygge stuen en lille smule større. Nu regner det. Okay. Det var, at den her dør her, den blev nødt til at være bag ved stolene her. Det giver også ikke nogen mening. Lad os lukke her. Så det regner. Hvorfor skal det regne? Hvad? Se, at vi kan lukke dem her. Så kan vi ikke se, at det regner. Det regner stadigvæk. Vi kan bare ikke se det. Åben. Sådan her. Nå, jeg har set, hvad man kan her med. Det ved I helt sikkert også godt. Lad os lige lukke det her. Vi kan riste marshmallows. Vi kan riste skumfiduser. Hen over bålet her. Hvor er det fedt. Det synes jeg er bladet. Der er bare så mange muligheder i det her spil, og jeg synes, det er så fedt. Det er næsten lidt ligesom Sims. By Roblox. Og det var altså bladet nok. Vi er ikke så højt på fun lige nu. Det er der altså ikke noget at gøre ved. Der er ikke noget at gøre ved, at vi ikke har så meget i fun. Lad os komme ud her stille og roligt. Sådan her. Der er også noget, vi skal huske at betale regninger. Har vi dem? Har vi regninger? Det har vi ikke. Vi har ingen regninger. Op og se det her hus her. What? Der er nogen, der er gode til at bygge. Serrano er ikke god til at bygge. Serrano har bare sådan et flat hus. Til gengæld har jeg selv bygget det. Åh, hvor er det cool det her, mand. Det ser blæret ud. Credit til dig. Hvem er det, der har bygget det her? Terraria Colas, eller Coles hus. Det er flot det her. Det synes jeg er flot. Den her byggestil kan jeg godt lide. Men ved I hvad? Det var faktisk alt, hvad jeg ville vise for denne her gang. Fra Bloxburg. Hvis I synes, det var hyggeligt at kigge med, så synes jeg, I skulle tage og smide den her video et like, så bliver jeg super, super glad. Og så må I også gerne komme med en kommentar, fordi jeg mangler stadigvæk
nogle farver til vores rum inde i huset. I kunne næsten selv se, hvem det er, eller hvad det er for nogle rum. Så må I lige spole tilbage. Og så igen, hvis I gerne vil fange mig på Discord, så er der altså et link til det i beskrivelsen nede under videoen. Der kan I hoppe ind og prøve at fange mig den, når jeg er online. I kan skrive til mig. I kan snakke med mig. Nogle gange sidder jeg i nogle af de rum, hvor at, jeg kan snakke med alle. Og så vil jeg rigtig, rigtig gerne sige hej til jer derinde. Men i hvert fald tak for nu, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej.